Undskyld, frøken. Hvordan blev de telefonistene? Da jeg var færdig med skolen, ville jeg gerne have en god fast stilling. Og derfor gik jeg ind på telefonhuset. Jeg blev meget venlig modtaget. Og fik en ansøgningsblanket, som jeg skulle udfylde. Så var man til en optagelsesprøve, hvor man skulle læse op. Hvide svaner svømmer på søen og sy med sirlige sten. Og så blev man, fik man en 2-3 spørgsmål, og jeg kan huske, det ene jeg fik, det var, om jeg kendte forskel på minimum og maksimum. Og det var jeg heldig at kende forskel på. Og så skulle vi tælle til 30, og det var for jo at høre, om vi kunne sige tallene ordentligt og tydeligt. 1498. Nu tager jeg snoren og tester i nummeret, og der er optaget på 2 numre, men det tredje er ledigt, og det stiller jeg ind. Og så viser lampen, at den kaldte abonnent har taget røret, og samtalen er i gang. Og når begge lamper lyser, er det tegn på, at samtalen er slut, og jeg tager proppen ned igen. Og det var en meget kort samtale. Jeg fik jo en grøn kittel, og der var en snor på, så længe man kun var der reservetelefonisten. Så man havde gået de 2 år og blev antaget som telefonist, så kom der 2 gule snore på. Og havde man været der i 8 år, så blev man noget, der hed overtelefonist, og så fik man den tredje snor på. Der var jo lyttebord, og den vidste man jo aldrig, når man havde lyttebord, så når der pludselig lød en stemme i ens ører, hvem ekspederer her? Så blev man jo lidt stiv i ryggen og skulle melde sit navn, og så kunne man jo få at vide, jeg ved, der nogle gange blev sagt til mig, de har sagt 2 gange, hvilket nummer. Og det måtte man ikke sige, hvilket nummer. Jo, jeg havde 2 gange sagt, hvad jeg har, og det måtte man ikke. Man skulle sige, hvilket nummer. Det kan en tid, så hvad pokker bestiller her på centralen. Sover de hele dagen? Centralen. Nå, endelig. 79,99. 79,99. Nej, for fanden, jeg sagde 79,94. Undskyld, 79,94. Aftaget. Gud, den ikke optaget. Den er aftaget. Nå, det tænkte jeg nok. Det kunne godt være lidt svært, når man sidder og blevet skældt mad ud, og så skulle du sige, ja, de må mad undskylde. Det kunne godt være lidt svært, men det skulle man. Så det lærte man også at kunne sige undskyld. Vi skulle altid gå ud fra, at det var vores skyld. Ja, ikke abonnenten. Eller være telefonistinde, skulle man betragte som et kald, omtrent i lighed med sygeplejerskerne. Så selskabet ville ikke have gifte telefonistinder. Men det opnåede vi altså blandt andet ved strejken 1920. Og den blev jo indledt nytårsaften, da det skiftede fra 1919 til 1920. Jeg havde jo også hjertet op i halsen, for jeg tænkte, hvad sker, når vi alle sammen forlader telefonsalen. Men det gjorde vi, og vi kom ned på Nørregade og blev mødt med fy-råber og hurra-råb. Der var masse mennesker forsamlet nede på Nørregade der. Og så begyndte jo strejkevagterne, og der er 2 af mine gamle kammerater, der går strejkevagt allerede der nytårsdag. Og vi troede, den strejke ville vare en uge. Og så var den 6 uger til den 16. februar. Jeg var der i 53 år, og det var absolut gode år. Og jeg har i grunden følt, at jeg har haft et rigt liv ved KTRS. Med mange store oplevelser. Og de personlige venner, jeg fik, det er venner for livet. Det betød umådelig meget for mig. Jeg giftede mig aldrig, det har jeg ikke tid til.
Så det kan jeg godt sige. Jeg gav KTAS mit liv.